Ja. Må jeg lige vende tilbage til DONG for et øjeblik. Hvordan harmonerer regeringens profil med at gøre op med skattely og skatteunddragelse med at sælge en del af DONG til et selskab, som er kendt for at benytte sig af skattely? Jeg synes, det er helt relevant at diskutere skattely og skatteunddragelse, og det har regeringen jo også gjort. Det har selv været meget engageret i over igennem årene, og det er en meget relevant og vigtig diskussion. Men i forhold til DONG, så har der været tale om en kapitaludvidelse. Der har været en investor, som gerne vil gå ind i den her sag, og samlet se, at der er givet et tilbud, som man i Finansministeriet vurderer er det bedste. Så er det vores pligt på vegne af skatteyderne at tage det bedste, samlet set bedste tilbud, for at sikre, at DONG kommer til at være en velfungerende virksomhed, som også fortsat kan skabe mange grønne arbejdspladser i Danmark. Det har været vores syn på det. Og hvis man skulle tage andre hensyn i det her, så skulle det være en anden aftale. Det er det, der handler om, hvordan kan vi få et velfungerende DONG til gavn for Danmark, med mulighed for flere grønne arbejdspladser. Det er det, der handler om for regeringen. Så du vil sige, at der kommer økonomien og det bedste bud til at stå over, hvad skal man sige, moralen eller regeringsmoralen? Jamen, jeg synes, det er to forskellige ting. Altså, jeg synes, det er rigtig vigtigt at tage en diskussion om skattely og alt det her, og det skal vi også gøre. Men vi går selvfølgelig ud fra, at de investorer, der er i DONG, de følger de love, der er. Det går vi jo selvfølgelig ud fra som en selvfølge. Men der er analytikere i dag, der siger til DR Nyheder i hvert fald, at det ville være naivt ikke at tro, at de vil benytte sig af den her mulighed for skattely. Jeg synes, det er vigtigt at have diskussion om skattely og det her, men jeg tror, man skal passe på med at tage den generelle kritik af og hvad spørgsmål, man har efter finanskrisen, ind i et spørgsmål om DONG. For hvad betyder det så konkret? Hvor mange er det så investorer, vi ikke vil have ind i DONG? Og er det kun danske statslige penge, der vil gøre, hvad det rigtige i DONG? Og der har vi vurderet, at det ikke er rimeligt at pålægge skatteyderne den risiko, og derfor vil vi være ude og kigge efter en investor. Og så skal man jo igen spørge sig selv, må det kun være en dansk investor, eller må det også godt være en fra udlandet? Og der mener vi, at det der er vores opgave på vegne af Danmark, på vegne af de danske skatteborgere, det er at tage det bedste tilbud. Så regeringen har ikke noget problem med, at det vil være et selskab, der benytter sig af skattely? Jeg tror ikke, vi kommer det nærmere.